benytter man sig af en bidløs transe, så slipper man selvfølgelig for mange af de bekymringer, der er i forhold til bidet. Har det nu den rigtige længde og udformning og tykkelse til min hest? Der er stadigvæk mange tilpasningsting, som du skal være opmærksom på. Selvom det er en bidløs transe, så er der stadigvæk ting, der kan genere hesten, hvis ikke den sidder korrekt. Her har vi monteret en sidepull på Hjalti, og det betyder, at der sidder sådan 2 små ringe hernede i næsestykket, hvor man monterer tøjlen i, og så bliver det ligesom næsestykket her, der bliver styringen her, man ligger presset for tøjlen. Bidringen her har nogenlunde samme placering, som hvis nu der havde været monteret et bid, og vi så derved havde sat tøjlen i bidringen. Det jeg kigger på først, det er om kindstykkerne her, de har den korrekte længde i forhold til om at få placeret det er flot, ven. I forhold til at få placeret næsestykket det rigtige sted. Som Heidi har været inde på tidligere, så er næsebords udformning sådan en trakt, der går op her i den bløde del af mulen, hvor hele det her stykke det har mulighed for at kunne udvide sig rigtig meget, også som vi jo lige så her, nydeligt demonstreret af Hjaltis lille vrinsk. Men derfor er det selvfølgelig også rigtig vigtigt, at næsestykket ikke kommer til at genere den her bløde del af mulen, og derved lukker af for vejrtrækningen. Så endelig ikke få det placeret for langt nede. Samtidig med det, vær opmærksom på kindbenet her. Det er rigtig vigtigt, at næsebåndet ikke kommer til at genere på underkanten af kindbenet her, kommer til at skarve hesten. Når vi så har fundet den rigtige placering, så skal vi også være opmærksom på, at der er god luft under næsebåndet. Der skal være plads til selvfølgelig dels, at hesten kan bevæge sin underkæbe, som har stor betydning for bevægelsen og for balancen og for almindelig velvære. Der er en god mobilitet i underkæben under al bevægelse. Og så skal vi også tænke over, at der er dels vejrtrækning igen, vi ikke får lukket af for noget, og at der løber rigtig mange nervetråde ud her, som vi ikke får klemt med næsebåndet. På transen her, der sidder der sådan et stabilitetsstykke her under kæben. Her. Det sørger for i det her tilfælde, at transen ikke kan dreje rundt, og at kindstykket her ikke kan komme op og genere heroppe øjet. Så holder den ligesom tilbage. Det er selvfølgelig også rigtig vigtigt her, at der er god plads. Det kan godt snyde lidt her, fordi jeg altid stadig har en masse pels hernede under fra vinterlevnet. Men der er altså god luft her, og igen, det er rigtig vigtigt for, at han har mulighed for at kan skubbe kæben til side under bevægelse. Til sidst så kigger vi heroppe ved pandebåndet, at der er god luft og plads omkring. Sådan, kig lige herover. Sådan, ja, dygtig ven. Sådan at der ikke er noget, der generer, at øret ikke bliver klemt heroppe, hverken på den ene eller den anden side, så det giver nogle spændinger i nakken.